Jeg hedder Mads Christensen, og jeg er ved at tage en erhvervsuddannelse som mediegrafiker. Og jeg er i lære hos kommunikationsbureauet M4M Grenaa. Jeg sidder og laver en annonce til Mester i Grenaa, som der er en tøjforretning her i Grenaa. Og der er vi ved at sætte nogle billeder ind her. Efter folkeskolen, der har jeg arbejdet i 2 år i en købmandsforretning. Og så faldt jeg så over mediegrafikuddannelsen, og så blev jeg bidt med det samme. Det var lige mig, og nu når jeg kom i praktik herude, det er ramt helt plet. Det er præcis det, jeg vil være. Fordi selv nu de ikke har et bedre billede? Altså, vi beskæftiger os ikke kun med computere. Der er meget kundekontakt også over telefonen og e-mails. Og det er også vigtigt, fordi ellers så sidder man måske bliver lidt kørt død i bare at sidde foran computeren hver dag. Ja, hej Hanne. Og du var alle de her biler? Nej, det er det, fordi jeg skal lige have nogle tekster på. Det, der overraskede mig mest ved at komme ud i praktik, det var, at det gik meget hurtigere, end det gik på skolen. Altså på skolen der fik man meget tid til at fordybe sig i de projekter, man nu lavede. Ja, men det har jeg også. Jeg fik tilbudene fra dem, selve filerne. Men kører I ikke tilbudene dernede fra, eller hvad? Mit forløb her, det er ikke bare den generelle mediegrafikers uddannelse, opsætning, som det er. Altså, jeg har også været ude og tage fotos af produkter, modeller, og har en masse kundekontakt. Det er en typisk mediegrafiker måske kan. Hej. Men det er fordi, det er det lille sted, at altså de andre kolleger, de afhænger af en, at man kan tage det ansvar, som man nu skal tage. God weekend, og tak for hjælpen. Altså nu har jeg så været ude og tage nogle billeder rundt om i de forskellige tøjbutikker til det blad her, vi er ved at lave. Og det er lidt unormalt for den uddannelse, jeg vil tage. Det er jo typisk fotografer, der skal gøre det. Grenaa-bladet. Det blad det blev udgivet på hele Djursland. Jo. Det er en lidt sjov fornemmelse at sidde med bagefter, at altså det har jeg lavet for inden til anden, ikke? Goddag. Mads fra Handelsbladet. Ja. Jeg har lige en korrektur til jeres annonce her. Jo, tak. Ja. Hvad synes du om den? Det var bedre. Det var bedre? Det var meget bedre. Nu er der også sådan lidt mere jul med stjerner på den. Altså jeg synes, det er fordelen ved det lille sted, det er, at man kommer så bredt omkring. Altså nu har jeg været her i lidt over 3 måneder, og jeg har ikke haft en opgave, der sådan minder om hinanden. Og det synes jeg, det er fedt. Det lyder fint. Ikke? Jo, tak for det. Det er i orden. Det er godt. Hej. Det bedste ved det arbejde her, det er, at man sidder ved computeren, man har kundekontakten. Man skal virkelig kunne lide det der med at kunne sidde. Altså der er mange dage, der sidder du 8 timer foran computeren og sidder og skal lave en opsætning. Altså det skulle man nok kunne lide. Man skulle ikke være træt af at sidde ved computeren. Man skal være nysgerrig og have lyst til at prøve nye ting. Og det er selvfølgelig en fordel, hvis man kan lide at bruge computeren og lide at bruge de programmer, der er på computeren, og kan lide at tegne og visualisere ting. Det er typisk sådan nogle, vi tegner nede i deres butik. Jeg er ikke den store tegner i hvert fald, men det er jo typisk firkanter, sådan, det er skitser, så det er jo ikke sådan, du skal kunne tegne i maleri. Det mest træls ved arbejde, det er måske, at det er lange dage nogle gange, hvor man sidder foran computeren. Så det er ikke sådan, når man kommer hjem, så sætter man sig til at sidde ved computeren bagefter, så har man godt brugt i hvert fald. Skal vi se her. Ja. Om 10 år, der har jeg mit egen bureau i Randers. Det er midt i Randers. Og så vil jeg gerne have nogen til at arbejde under mig. Men jeg vil helt sikkert gerne have mit egen om 10 år, så det regner jeg med. Ja, hej.